Vi vil nu vise, hvordan man kan lave en salmedans til salmen Sorg og Glæde. Den fungerer bedst med børn, som er 8-9 år eller op efter. Man starter med at stille sig på to rækker over for hinanden. Og trinene til dansen falder ligesom i to dele. I første del starter man med at gå et skridt til højre og samle til, og det ser sådan her ud. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Og så går man ind mod midten. 1, 2, 3, 1, og tilbage igen. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Og hele den serie bliver så gentaget, hvor man igen går til højre og til venstre, frem og tilbage. Så kommer anden del af serien, og her er det vigtigt, at vi står over for hinanden. Vi starter med, at man går fire små skridt ind mod midten. 1, 2, 3, 4. Og så siger man 1, 2, 3, 4. Og så tager man fat i hinanden, tænder og drejer om hinanden. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Og så er vi færdige. Skal vi prøve? Sorg i og glæde, de vandrer til hove. Lykke, ulykke, de gange på rad. Medgang og modgang, hinanden til råbe. Solskin og skyer, de følges overad. Jorderis guld er bragt til muld. Himlen er ene af salighed fuld.